dansk-kurdiske internetavis Cihan.dk. Altså her, pænt mange mennesker foran retten, stor jubel. Er det sådan i virkeligheden et billede af, hvordan kurderne i Danmark har reageret? Man kan sige, at mange kurder, både i Danmark og rundt omkring i verden, har jublet med glæde og lettelse over at den dom endelig er faldet, over at de har fået et signal fra retten om, at deres sendetilladelse, at Roj-TV's sendetilladelse ikke bliver frataget, men at tv-stationen får lov at sende. Vi ser billederne her, de bliver også vist på Roj-TV. Hvor kendt er den her sag i Kurdistan, var jeg lige vil sige, i de kurdiske områder? Det er forsidestof i de kurdiske områder, altså i Kurdistan, men også i Tyrkiet, overalt, hvor kurderne bor. Så en stor sag? Det er en stor sag, som man har ventet længe på. Og hvorfor er den sag? Hvorfor er det så vigtigt for dem? Det er det, fordi for kurderne, der handler det om deres stemme. De kalder Roj-TV for deres stemme. Det er der, de kan følge med i, hvad der sker i Kurdistan. Det er der, de kan se, hvordan politiet de opfører sig over for demonstranter, over for alle mulige aktivister. Ting, som de ikke føler, de kan få ud fra de tyrkiske mainstream-medier, som de mener er statscensureret. Så derfor ser de det her som et frit medie i og for sig? Et frit, ikke statsstyret medie. Faktisk det eneste ikke statsstyret medie for kurderne i Tyrkiet. Men nu er det sådan, at dommen var jo tvetydig. Altså man ser de her jubelbilleder, så fristes man jo til at tro, at den var meget, meget entydig. De får lov til at sende videre, det er kun den ene del af det. Men dommeren sagde også, at der er heller ikke hjemmel i straffeloven for, at man lukker tv-stationen. Og Roj-TV blev sådan set dømt for at have støttet en terrororganisation i form af PKK. Den der tvetydighed, det virker som om, at den er ikke blevet opfattet, eller hvad? Den er blevet opfattet, men grunden til, at folk jublede sådan, det skal ses, det skyldes, at folk længe har gået rundt og frygtet, at Roj-TV ville blive lukket. Med dagens dom stod det fast, at Roj-TV ikke umiddelbart blev lukket, men at den får lov at sende. Det er det, folk blev glade over. For de har længe ment, at der var en tyrkisk-amerikansk konspiration, som er blevet underbygget af Wikileaks, hvor man pressede Danmark til at lukke Roj-TV. Så det faktum, at Roj-TV så i dag ikke blev lukket med dagens dom, det gjorde, at folk begyndte at juble over det. Men det kan jo så være, at Radio-TV-nævnet beslutter noget andet, for dem, der sidder med retten til den slags ting. Det er rigtigt, men Radio-TV-nævnet har jo næsten 4 gange frikendt tv-stationen og afvist de tyrkiske anklager om, at Roj-TV i sine udsendelser skulle opfordre til had. Nu er der så en dom for at det er at man har støttet PKK, man har støttet en terrororganisation. Hvad siger man til den del af dommen i de kurdiske miljøer? Det kurdiske miljø er uenige i den dom, fordi som også advokaten Bjørn Elmqvist sagde, at han havde flere udsendelser, som kunne underbygge det modsatte, nemlig at Roj-TV ikke tilhører nogen, eller ikke laver propaganda for en bestemt organisation. Han sagde, at han ikke har fået lov til at vise de her udsendelser i retten, ligesom han også sagde, at han ikke har fået lov, og det er så også et faktum, at han ikke har fået lov at føre mange af sine vidner. Så ingen køber det, eller hvad? De synes, den del af dommen synes, det trods alt er skævt, eller hvad? Altså, jeg må konstatere, at en stor del af kurderne i Danmark er uenige i den del af dommen. Så er der penge en temmelig stor bøde, 40 dagbøder af 65.000 kroner. Er det penge, der altså, den økonomiske side af sagen, kan den lukke Roj-TV? Det er svært at sige på nuværende tidspunkt, men man må igen konstatere, at det dansk-kurdiske miljø er en stor sympati for Roj-TV. Der er mange, der samler penge ind til Roj-TV i tilfælde af, at tv-stationen skulle have brug for det. Så du tror ikke, at den kommer til at lukke? Jeg tror ikke, at den kommer til at lukke. Dennis Sørenschi, tak skal du have, fordi du kom med. Og så lad os gå videre til at tale om den tyrkiske